Og skal nu høre Vibe Slot Nielsen. Og Vibe kommer og spiller tre stykker af tre forskellige nulevende yngre danske komponister. Yngre, det kan jeg roligt sige. Den ene er sådan fra min alder, og de er to andre er lidt yngre. Så de må da sige sig være yngre, ikke sandt? Jeg synes ikke, jeg hørte, de sagde ja. Nå, det var godt. Vi skal i hvert fald høre først Anders Nordentops stykke, som hedder Andante con Tenerezza. Så skal vi høre Niels Rosing-Skov, et stykke, der hedder Tourbillon, og bagefter Bent Sørensens stykke I Vinterhaven. Velkommen til Vibe.
Tak til Vibe for disse tre stykker af nulevende danske komponister. Og så er vi nået til den sidste klaverspiller her i eftermiddag, nemlig David Magnussen. Og David kommer og spiller Fantaisie impromptu af Chopin. Thank you.
Ja, det var så den sidste af de deltagere, vi skal høre i eftermiddag. Vi har nu hørt 16 unge mellem 7 og 18 år spille her i Ishøj Klaverfestival. Nu holder vi pause indtil klokken den bliver 15:30. Og i den tid, der finder dommerpanelet ud af, hvem det er, der skal indstilles af dem, som vi har hørt. Der bliver 3 unge, som bliver indstillet til den landsdækkende Steinway-konkurrence 8. april i Diamanten. Og derudover så har vi jo 8 gavekort fra Ishøj Bycenter, som også bliver uddelt. På gensyn klokken 15:30. Så er vi så nået til afslutningen af Ishøj Klaverfestival her i eftermiddag. Og det har været utroligt sjovt at være med til at høre talentfulde unge mennesker, som kommer og spiller klaver. Og faktisk er det jo også sådan, at nogen kommer år efter år, og vi har på den måde lejlighed til at høre, at de udvikler sig, at det går fremad. Og det er der alt mulig grund til at være tilfreds med. Det næste, jeg vil sige, det jeg tænker sådan på, at jamen det sagde jeg jo også sidste år, det er det her med, hvor svært det har været for dommerne at vælge ud, hvem der nu skal have præmier, og hvem der skal gå videre. Og at det er jo ikke så vigtigt, at man får en præmie. Det vigtige er, at man kommer hen, at man spiller med, at man arbejder frem mod dette her, at man hører på hinanden og bliver inspireret og stimuleret til at arbejde videre. Alt det bærer jo lønnen i sig selv, og det er i sig selv udviklende og utrolig glædeligt, fornøjeligt at være. Det sagde jeg også sidste år. Men selvom det er blevet sagt før, så er det jo faktisk lige præcis så rigtigt, hver gang man siger det. Det kan ikke siges for tit, og det er jo sådan, det hænger sammen, at det, at man arbejder med musikken, at man arbejder med sine klavermæssige færdigheder, at man udvikler sig, at man lærer nyt stof, hører på de andre og bliver inspireret og opfordret til at komme videre, jamen det er jo det, der er livet med musik,
ikke bare her år efter år i Ishøj Klaverfestival, men for alle dem, vi har hørt i mange, mange år frem i tiden. Jeg vil sige tak til dommerne, som også kommer her og lytter opmærksomt, intensivt og med al den erfaring, som de har fra deres daglige arbejde. Det er hver gang en glæde og fornøjelse, især at høre dommerne tale om, hvor gode deltagerne er, og også at de gør den indsats, der skal til at samle sammen og beslutte og gøre det færdigt på sådan en, i sådan en dejlig samarbejdsform som det, vi har. Så jeg vil bede Anne-Karin Høenhaven og John Damgaard og Alex Nobjo komme herop og være med til at overrække præmierne til deltagerne. Så kommer vi så til at kalde de deltagere herop, som får præmier og som går videre til den landsdækkende Steinway-konkurrence. Og man skal jo altid i sådan nogle arrangementer gøre det lidt spændende. Det vil vi da også gøre, selvom det spændende er jo sådan set overstået ved, at vi har hørt dem. Det var det, der var spændende og interessant. Men afslutningen er selvfølgelig også spændende. Ishøj Bycenter har skænket 8 gavekort, 4 gavekort på 200 kroner og 4 gavekort på 300 kroner. Og vi begynder med at uddele de 4 gavekort på 200 kroner, og de går denne gang til først til Wendy Lee fra gruppe A. Og så det næste gavekort går til Carl Philip Lendorf Team, også fra gruppe A. Det næste gavekort på 200 kroner går til Lærke Slot Nielsen fra gruppe B. Og det sidste gavekort på 200 kroner til Gazale Durudian, også fra gruppe B. Så kommer vi så til de 4, som får gavekort fra på 300 kroner. Og der skal vi først have Helene Madsen fra gruppe B. Og så skal vi have Rune Solvang fra gruppe C. Og så skal vi have Sabrina Karvowski fra gruppe A. Og som den fjerde, der får gavekort på 300 kroner, en, som jeg lige har fået oplyst, var nødt til at gå hjem, fordi han i virkeligheden var syg. Men det er jo sandt musikerskab, ikke sandt? The show must go on. Man kommer hen og spiller, sygdom eller ikke sygdom.
Det er nemlig Frederik Malmqvist. Og ja, hans mor sidder herhen, så jeg skal nok love jer, at jeg stikker det ikke i lommen og tager det med hjem. Det er ikke sådan, det foregår. Så skal det så afsløres, hvem der er de tre, der udvælges til at gå videre til Steinway-konkurrencen i Diamanten lørdag den 8. april. Og der kan man jo komme og høre både dem, der kommer fra Ishøj, men jo også dem, som indstilles fra de omtrent 20 andre konkurrencer, som afholdes rundt i hele landet. Det finder sted lørdag den 8. april, inde i den både flotte og dejlige, herlige nye koncertsal, der er blevet bygget i det nye Kongelige Bibliotek, Diamanten, inde ved Københavns Havn. Og fra Ishøj, der indstilles tre. Og jeg kan godt fortælle, at det var meget vanskeligt for dommerne. Fordi i virkeligheden ville vi have indstillet langt flere. I hvert fald ville vi utrolig gerne have indstillet fire. Fordi det var næsten, jeg vil ikke sige, at de var ved at komme op og slås, men det var altså lige før. Men nu er det jo sådan nogle pæne mennesker, vi har i dommergruppen, så det blev ikke til slåskamp. Men havde vi kunnet indstille fire, så havde det været den rigtige måde at gøre det på. Fordi Sabrina Karvowski, som jo altså ikke kunne komme med i indstillingen, spillede med sådan utrolig overbevisning og indføling og musikalitet, at vi var enige om, at det ved den her lejlighed især skulle fremhæves for Sabrinas vedkommende. De tre, der så bliver indstillet, det bliver følgende. Det bliver Helene Madsen fra gruppe B. Og det bliver Rune Solvang fra gruppe C. Og Frederik Malmqvist fra gruppe C. Så er der bare tilbage at sige tillykke, både til dem, der har fået præmie, til dem, der er indstillet, til alle, også dem, der ikke har fået præmie, til alle, som kom og spillede i eftermiddag. Og selvfølgelig tak til publikum, tak til TV Ishøjs seere, hvis I har fulgt med så længe, for at I kommer her og er med, følger med hos de unge, giver stemning og bakker op. Det er det, det kommer an på. Det er det, vi lever af. Tak for i dag.